Hej, jeg hedder Thomas, og jeg er uddannet murer. Jeg havde tænkt mig, at jeg lavede en video om, hvor jeg viste, hvordan man lige fuger sit hus om selv, så man kan være fri for at bestille en murer som mig, som er pænt dyr. Hvis nu dit hus der har grimme fuger, løs fuger eller har været angrebne murbier, så er det jo en god idé at fuge dit hus om. Jeg vil vise jer lidt om, hvad I skal bruge, når I skal have værktøj og personlige sikkerhedsmateriale. Så brug ståmask. I skal have fat i et hørværn. Bum, bum. Og så skal I have nogle sikkerhedsbriller på. Støvmask, hørværn og sikkerhedsbriller, det er til når vi skal tage de gamle fuger ud. De gamle fuger skal ud, før I kan proppe de nye fuger i. Værktøj, der skal man bruge en forlængerledning. Man skal have en lille vindstipper. Og der sidder sådan en fugespids herude på. Som man kan købe ved Stark. Den sætter man på her. Så er der sådan en lille knap her bagpå. Man kan lige bruge til at... Der låser den, når man skal stramme den. Så har vi så en her. Man kan sætte på herude på. Og så kan man så selv bestemme, hvor dybt den der den skal gå ind i fugen og krasse fugen ud. Og på den der kan man sætte en industristøvsuger. For jeres egen skyld, så er det værd med at bruge jeres almindelige støvsuger, for den holder ikke til det. En industristøvsuger, der er beregnet til det, der kan tage støv. Og hvis der er nogle steder, hvor fugen sidder rigtig, rigtig hårdt fast, så er det en gammeldags metode med en hammer, en mejsel, og så bare ellers i gang. Når fugerne lige er kommet ud, og inden I begynder at sætte de nye fuger i, så skal man lige have børstet alt det løs støv væk fra mellem murstenene. Og så skal det lige sprøjtes en gang med en haveslange. Men når det er gjort, og jeg skal nok vise jer, hvordan man fræser fugerne ud på en anden video, så det er faktisk det eneste værktøj, du skal bruge. Det er vinkelsliber. Husk altid, når I roder med den ende, der er vinkelsliberen, så skal stikket tages ud. Ellers går det ondt. Hammer og mejsel. Støvmask. Høreværn. Og nogle briller. Så er I klar.